Viborg træner Steffen Højer glæder sig over 1-0 sejren over HB Køge. Forholdet har sukket efter at vinde de uskønne kampe. Viborg hentede en vigtig 1-0 sejr over HB Køge søndag eftermiddag og blev så for alvor fast i topfeltet i første. Sejren kom i hus efter en chancefattig affære, hvor topscorer Andreas Albers til sidst forløste de grønblusede, og cheftræner Steffen Højer jubler over de 3 point, jeg har sagt til spillerne, og jeg troede aldrig, og det ville komme ud af min mund, men det her var næsten federe end at vinde 5-0 og at spille dem ud af brættet, siger Steffen Højer til Viborg Folkeblad. Vi har sukket efter at vinde nogle af de lidt grimmere kampe, og det var ingen køn kamp i dag. Viborg har et enkelt point op til Vendsyssel på 3. pladsen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Sara Magren til toppen til oversigt.